Her kommer 3 afslappende spil, som jeg spiller, når jeg gerne vil have lidt ro på, og de virker alle sammen til Mac. Unpacking er et afslappende puzzle game, hvor du skal pakke ud og organisere. Det foregår i et mega roligt tempo, og så er det også super satisfying at sætte alting på plads. Og hvis du holder lidt øje, så fortæller alle tingene faktisk en ret wholesome historie om personens liv igennem hele spillet. Og så elsker jeg seriøst også bare lyden, når man folder kasserne sammen. Townscaper, det er et spil helt uden mål. Du skal bare bygge og kombinere husene på forskellige måder for at lave en hyggelig lille by. Og lydene, der kommer, når man bygger, er så satisfying. A Little to the Left er et super hyggeligt puzzle game, hvor du igen skal organisere og rydde op. Det er mega satisfying, hvis du er sådan en type, der godt kan lide at lægge tingene pænt op og holde orden. Men i det her spil er der også et lille benspænd. Du skal nemlig passe på, at din kat ikke kommer og ødelægger alt dit hårde organiseringsarbejde. Lige nu er der kun en demo, men det fulde spil kommer ud til november. Så hvilket et af de her 3 spil tror du skulle spille, hvis det skulle hjælpe dig med at slappe af?